navn, og velkommen til den her video. Min trøje, den vender helt forkert, men det er så okay, fordi jeg bare sovet med den, okay? I dag er det fredag den 8. november kl. 10, fordi jeg sov lige lidt længe i dag, på grund af, jeg var lidt for længere ved går. I dag, der tænker jeg, at jeg vil vlogge, så I kan se lidt af mit liv her i København, imens at det stadig er kaos. Mit værelse ser sådan her ud lige nu. Jeg havde virkelig overvejet at vente med at filme videoer og sådan noget, indtil mit værelse var på plads, fordi det stresser mig sådan lidt ud. Der kommer til at gå noget tid, før jeg får mit skab samlet, tror jeg, så derfor så bliver så bliver jeg sgu lige nødt til at filme alligevel, så kan I se, hvordan det rigtigt er. I dag, der skal jeg til møde op ved Gonzo. Det kan jeg ikke engang huske, om jeg sagde det andet, fordi jeg var så træt. Og så senere, der skal vi holde fest med min roomie. Så jeg kan møde hendes venner og sådan noget. Og jeg ved ikke, om jeg kommer til at blogge. Jeg skal til at lave noget morgenmad. Jeg tænker mig at lave æg, og jeg tror, at vi har et æg tilbage. Så laver jeg så jeg har lavet morgenmad. Så sidder jeg lige og spiser, faktisk inde på Isabellas værelse, fordi vi har vores spisebord herinde. Men hun siger det lige meget, så man føler det lidt mærkeligt, hvis hun kommer hjem og altså bare sidder og spiser her. Der er stadig halvanden time til, at jeg skal gå fra. Så ja, det er status. Okay, så har jeg lige lagt nejlak, og det blev så grimt. Og jeg har sgu ikke noget nejlakfjerner. Så det er pisse fedt. Jeg er på vej afsted nu, og jeg er sent på den, så det er jo dumt. Okay, vi har lige været til møde, og jeg fik ikke filmet en skid. Typisk mig. Jeg skal til at spise nu. Vi får gæster senere. Jeg skal møde min roomies venner. Hun går i 3.G. Og ja, så jeg skal møde hendes gymvenner. Det bliver faktisk spændende. Jeg glæder mig sygt meget til at møde dem. Så ja, det bliver spændende. Jeg har sådan lidt nøje på med sådan noget der. Man møder nye mennesker. Det er altid lidt nøjere, synes jeg. Fordi det er meget lang tid senere nu, fordi min kamera gik død, og så skulle jeg finde min op. Så du bare stod og snakke til mikrofonen. Jeg stod og snakkede til dig, så jeg ser. Min roomie er kommet hjem. Jeg havde også den samme trøje på sidste gang i den anden vlog. Nå ja. Den er blevet vasket siden bare. Ja, det er den altså. Nu skal vi ned og handle ind. Og lige pante flasker. Ja, og ud med en masse lort og pap. Her ser vi en kæmpe taber, der står med en masse pap. Ja, jeg tror på det. Det er lidt med. Ej, jeg er med. Nej! Ej, det gør du ikke. Ja. Det er virkelig, vi lader være sammen med dig. Fuck you, Wayne. Skål. Jeg skal bare shake. Drinks, drinks. Ja, det gør den faktisk. Ja. Det er der ikke også sådan. Okay, vi har gjort os klar, eller jeg har gjort mig klar. Isabella, hun er klar lige om lidt. Og vi skal til at blande drinks, og så kommer de andre lige om lidt. Ja, jeg ved ikke, om jeg blogger, for jeg kender dem ikke. Drink time. Jeg fylder det. Ikke igen. So now it's time to make some drinks, you know. Filur 25 cl. Stine, at du måler. Jeg tror, jeg kører en double. Okay, stop. Okay, skal du have job som bartender, eller hvad? Stop, det ser jeg helt vildt. Er det ikke meget fedt? Jo. Det smager sindssygt godt. Ikke smager alkohol. Ikke fordi vi drikker alkohol. Nå, nej. Fordi vi drikker alkohol. Hallo. Jeg fik ikke filmet mere til festen eller noget, men det var fordi jeg ikke kendte folk, så det var sådan lidt. Det ville sgu være lidt mærkeligt, sådan lige første gang, når man møder en. Godmorgen alle sammen, og velkommen til min... Det er det, jeg prøver på lige nu. I dag er det lørdag den 16. november, og jeg har tænkt mig at vlogge i den her weekend her. Eller bare i dag. Det ved jeg faktisk ikke helt endnu, fordi jeg tror sgu ikke, at der kommer til at ske noget spændende i morgen. I dag der får jeg på besøg af min lillebror. Jeg har ikke set ham siden jeg flyttede, så det er 2 uger eller sådan noget. Og jeg glæder mig meget til at hente ham lige om lidt. Om sådan 2 timer eller sådan noget skal jeg hente ham ved hovedbanen, fordi jeg ikke lige finder hen. Jeg ved ikke rigtig, okay, sygt jeg tror, at jeg snakker om tandbørsten. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave faktisk overhovedet. Hvad er det virkelig trist i dag? Jeg håber, solen kommer frem senere. Lige nu, der står jeg i vores køkken. By the way, Isabella, hun er ikke lige hjemme nu, fordi hun sov med en af hendes venner, og hun har fået stjålet sin mobil, og ja, jeg tror, hun har en rimelig meget lort dag i dag. Pointe, lige nu, der skal jeg tage at lave æg, hvis vi har æg. Men det tror jeg. Jeg skal seriøst også handle ind i dag. Den del med, sådan man selv skal finde ud af, hvad man køber ind og lave mad og sådan noget, det er ikke så slemt igen, synes jeg. Men jeg synes, det med selv at vaske tøj, det synes det værste. Jeg hader det. Jeg skulle virkelig have sat mere pris på, at jeg ikke skulle vaske tøj derhjemme. Se, nu kan jeg også lige tage et moment og se på min hud. Jeg er der altid spørger, hvordan jeg kan ud af med min akne. I am not. Godt gået. Jeg har lavet morgenmad.
Så nu sidder jeg lige og spiser i min seng. Wow. Så vil jeg høre lidt musik. Sidder og koge. Jeg tror, min lillebror han kommer med toget om en halv time eller sådan noget. Er på vej med toget om en halv time. Oh my god, der er lige sket det mest pinlige nogensinde. Eller en af de mest pinlige ting, jeg oplever mange pinlige ting hele tiden, føler jeg. Vi skulle have på besøg af en elektriker i dag, der skulle fikse vores net. Og det har jeg ikke så meget styr på, det er mest Isabella, der er inde over det. Isabella, hun er så ikke kommet hjem, hendes mobil den er blevet stjålet. Og så banker elektrikeren på døren, og så skal han fikse vores router. Og så er jeg bare sådan, jeg ved ikke, hvor den er. Fordi vi plejede at have den stående hernede, og der var den ikke. Så jeg var sådan, hvor fuck har hun lagt den? Og så måtte jeg bare lede over alt under sengen og sådan noget, og så finder jeg den så i kommoden. Men nu har jeg fået internet endelig efter at have boet her i 2 uger. Så ja, Isabella, hvis du ser det her, jeg smadrer dig, men ja. Jeg kan ikke mere finde ud af, hvad jeg skal have på. Det går ikke særlig godt lige nu. Okay, jeg prøver noget andet end det her. Jeg tror også, det her er ret koldt. Okay, så jeg lige skiftet tøj til noget, der var endnu koldere end det, jeg havde på før. Jeg ved ikke lige, hvad jeg har gang i. Jeg ved faktisk ikke engang, om jeg kan lide det her særlig godt. Det ved jeg ikke. Det er sådan et outfit, hvor der om 2 dage kunne jeg godt være sådan, hvad havde jeg på. Jeg har meget svært ved at slippe på mit sommertøj, så jeg prøver at finde på måder, jeg stadig kan have det på. Nu har jeg skiftet tøj igen. Isabellas trøje og Isabellas strømbukser. Jeg er på vej hen for at hente min lillebror nu, eller jeg er lige på vej hen til stationen, og så skal jeg til hovedbanen. Jeg håber virkelig, at jeg kommer for sent, fordi det var bare så douche, fordi han har ikke lige taget tog før, tror jeg. Sådan alene i hvert fald. Og jeg tror, han har lidt nøje på med, hvor han skal af. Jeg er en idiot endnu. Sorry, Kasper. Det er lidt sjovt, fordi sådan, den jakke, jeg har på lige nu, det ligner sådan ret meget morgenkåbe. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg har det med det, men jeg synes, den er fucking cool, og det er sådan det, der er sejt ved den. Så har jeg hentet min lillebror. Ja. Yeah. Yay! Ham har jeg heller ikke set i noget tid i mine videoer generelt. Jeg ved, hvad de har helt sikkert. I dag, der kan I bare lige følge med i, hvad vi laver. Vi ved ikke helt selv, hvad vi skal. Vi tror, vi skal ud og spise senere. Eller det skal vi. Men lige nu, der skal vi bare ved lejligheden og stille hans kuffert og sådan noget. Kan vi komme ud og ved lejligheden? Ja. Vand smager mega godt herovre. Velkommen til København. Nej, det ved jeg ikke. Vi er på vej ud nu. Vi tager på døren, og så skal vi på Yo Burger. Ja, du siger, at det skulle være vildt godt, mand. Mm. Det er altså virkelig godt. Yo Burger bare nu. Ja. Du siger, at det skulle være mega godt, så... Spændende. Godkendt. Mm. vi er kommet hjem nu. Og vi har været rigtig dårlige. Jeg ved ikke, om vi har været så dårlige til at vlogge. Vi vloggede bare ikke lige, da vi var ude og shop. Vi kan lige lave et mini haul. Skal vi det? Yeah. Så jeg har købt en pink sweatshirt, det følte jeg, havde brug for. Det er okay. Jeg føler, at den kan styles med mange ting, jeg har, så jeg kunne også have den på i dag, faktisk, ud over det her. Og jeg har købt den her, og jeg føler virkelig, at den kan styles. Ej, jeg har og bare du okay? Jeg har allergi lige nu, så hvis jeg ikke kan sige det. Ej, du er dum. Og så købte jeg en notesbog til at skrive video i dag. Mega spændende. Og hun laver jo vildt mange videoer lige nu. Fuck. Så købte jeg en kalender til Isabella og mig. Det var nok det. Ja. Ej, den er vildt dårlig lys. dårlig vinkel. Vi lige været ude at handle. Vil du lige sige hej til min vlog? Hvad er din vlog? Hej. Så kan du ikke vide hurtigt på, det er altså noget. Nå ja. Det er faktisk Christines. Og jeg har også Isabellas tøj på i dag. Ja, min trøje ender og mine strømmebukser. Fordi mit tøj er det bare vildt flot. Hvad er den her til? Bare til at sidde på skammen? Ja. Nej, det er fordi, vi kan ikke nå vores ting heroppe, hvis der er, vi ikke har en skammel. Du er i gang med at gøre dig lækker? Ja. Fordi at du skal... Jeg skal faktisk også spise tacos. Tænkte vi måske at tage videre senere, men jeg ved ikke, om jeg gør det. Fordi jeg har jo fået min telefon. Det er noget fucking lort. Hvis jeg ser den, så ser jeg ser en iPhone 8, der er smadret bagved og foran, så vil jeg godt ringe. Kom med baby. Til hvilken telefon med. Har godt nok mørkt. Vi sidder og spiser slik. Mm. Som jeg har købt, hvor hun er færdig. Som jeg har købt, fordi jeg er den bedste søster. Og vi skal se YouTube eller Netflix. Mm. Og hvis vi skal se Netflix, så tror jeg, vi skal se Fresh Prince. Mm. Hvad er? Mm. Ej, what? Altså, vi gjorde det på samme tid, ja. Sige godnat. Kasper, han gider ikke være med lige nu. Det var alt for den her video. Han kastede lige sin sokker, jeg blev så distraheret. Så ja, like hvis I kunne lide den, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.